Men jeg tror alligevel bare stadigvæk, jeg er overrasket over, hvilken forskel det gør at få de her erfaringer med, hvad kroppen ligesom kan gøre for dig, når vi får de her greb til at påvirke, regulere os selv. Hvilken forskel det gør. Altså, det ved man godt. Det er ikke fordi, gud, er det rigtigt? Sker det? Men at opleve det, det tror jeg, det virkelig gør en kæmpemæssig forskel. At opleve det. Hvad det gør af forskel. Hvad er kropslig læring? Og hvad gør kropslig læring særlig relevant for udvikling i ledelse af arbejdslivet? Og hvordan kan det egentlig være, at der er en voksende interesse for den kropslige dimension? Lyt med og få svar på nogle af de spørgsmål og mange flere her på Med kroppen som øre. Jeg er din vært, Petra Sofie Kempf. Samtalen her, tænker jeg, er relevant for dig, der både interesserer dig for kroppens potentiale generelt, for dig, der er nysgerrig på, hvordan kroppens potentiale kan bruges ind i ledelse og i arbejdet med mennesker, og så dig, der er nysgerrig på kropslig læring i undervisning og facilitering. I episoden her, der har jeg en samtale med Mie Wulff Hemmingsen. Hun er lektor på Professionshøjskolen Absalon, og her der arbejder hun særligt med at undervise ledere. Mie, hun går på Mia Fiels og min uddannelse, der hedder Krop i undervisning og facilitering. Det er en uddannelse, der strækker sig over 13 måneder, hvor du efter en bestået prøve med god samvittighed kan kalde dig kropslig læringsfacilitator. Da jeg talte med Mie, der havde vi netop været igennem første del på uddannelsen, der hedder Min Krop. Og her, der trænes deltagerne i Embodied Leadership, træning af deres kropsligt lederskab. Fordi det mener Mie og jeg er rigtig vigtigt at have et godt kropsligt fundament, når du skal undervise og facilitere andre. I samtalen her, der fortæller Mie levende om den første del på uddannelsen, om hendes oplevelse af at træne Embodied Leadership og hvad det har bevæget i hendes liv og i hendes faglige gerning. I samtalen, der taler vi blandt andet om, hvorfor det er relevant at bruge tid på træning af egen krop, når formålet egentlig er at skulle undervise og facilitere andre med brug af kropslig læring. Vi taler også om, hvordan Embodied Leadership-træningen efter blot 3,5 måneders træning allerede har en direkte påvirkning ind i Mies undervisning. Og vi kommer også lidt omkring, hvad forskellen er på kropssprogstræning og Embodied Leadership-træning. Vil du gerne vide mere om noget af det, vi taler om, så tjek show notes i beskrivelsen til episoden her. Der lægger jeg diverse links ind, så du selv kan undersøge lidt videre. Og jeg lægger også links til Core Energies kalender, hvor du har mulighed for at tilmelde dig nogle gratis inspirationsworkshops, hvor vi arbejder med kropslig læring og Embodied Leadership. Hvis samtalen vækker nogle spørgsmål eller kommentarer, så er du også velkommen til at sende dem til mig. Inden jeg byder velkommen til Mie, så lad mig bare lige kort sætte nogle ord på, hvad Embodied Leadership er. Og jeg har lavet den her definition, som lyder som følger. Embodied Leadership er, når du nærværende hviler i din krops fysiske stabilitet, og når du bruger din krops færdighed til at selvregulere indre tilstande. Det kan fx være følelser, spændinger, trigger-tanker, tankelarm, adfærdsmønstre. Og så bruger du også din krops færdighed til at regulere udad til omgivelserne. Så man kan sige, at Embodied Leadership er en træning i at blive bevidst om, hvad du sanser, og blive bevidst om dine ubevidste mønstre. Og så er det en træning i bevidst at kunne bruge din krop til at regulere de her indre tilstande, for bedre at kunne respondere på omgivelserne, frem for at du reagerer per automatpilot. For det er sådan, at når vi regulerer på måden, vi bærer vores krop på, så har det faktisk en øjeblikkelig effekt på måden, vi tænker, på hvad vi føler, på vores adfærd, og ikke mindst på det perspektiv, vi har ud på omgivelserne. Og det er faktisk ret brugbart, når vi arbejder med mennesker. Et element i Embodied Leadership-træning er også at kunne bruge kroppen som et fundament til bevidst at kunne stoppe op, måske midt i noget, du er i gang, fordi du bliver opmærksom på, at situationen måske har brug for noget andet. Og så her bruge din nysgerrighed
til at registrere, hvad situationen har brug for, og også kunne bruge kroppen til at understøtte mod til at ændre retning. Træning, det er en praktisk træning, hvor vi oplever at træne med kroppen. Det vil sige, det er noget, vi gør sammen, mindre end det er noget, vi taler om på et teoretisk niveau. Og så vil jeg blot sige rigtig god fornøjelse til at lytte med til min samtale med Mie. Jeg er på Professionshøjskolen Absalon, og da jeg kom ind her, den her store rum, der bare åbnede sig og foldede sig ud, og det var ret skønt at komme herned, fordi det ligger jo nede på RUC, og her har jeg ikke været siden 2005, og der er jo sket meget siden sidst. Jeg sidder her hos dig, Mie, fordi du er med på hold 1 på uddannelsen Krop i undervisning og facilitering. Det er rigtigt. Og du har sagt ja til, at du vil dele lidt ud af dine erfaringer og oplevelser med at være med på den her uddannelse. Og vi er jo stadig i forløb, så vi har været igennem første del. Uddannelsen består af 3 dele. Første del, der handler om min krop, og det er meget egentræning, hvor at der egentlig er meldt ud til jer, I skal ikke bruge det på andre endnu. I skal koncentrere jer om at bruge det på jer selv, selvom det kribler i at få lov at bruge det. Det er rigtigt. Anden del, den handler om gruppen, og den er vi lige startet på. Vi har haft en workshop, og der går vi så i gang med at kigge på andre og arbejde med andre. Og sidste del, der lærer I at udvikle øvelser selv og facilitere noget mere, fokusere mere på det. Så nu er det min krop, hedder den. Hvorfor man skal træne det, og hvad det giver, og sådan noget. Det er det, vi dykker lidt ind i. Så jeg er bare glad for, at du deler. Ja. Jeg er lektor her på Professionshøjskolen Absalon og underviser i diplom i ledelse. Det vil sige, at jeg underviser ledere inden for velfærdsorganisationer og underviser for eksempel blandt andet i det personlige lederskab og har været underviser i 10 år. Så det her med at få kroppen ind i undervisningen med de her ledere, det er noget af det, jeg bliver særlig optaget af på den her uddannelse. Og jeg er jo altid nysgerrig på, hvor udspringer den der nysgerrighed for at få tænkt kroppen ind, fordi vi jo er opvokset i en struktur, hvor man underviser til hovedet, medmindre man underviser på fag, hvor kroppen er en del af. Og særligt inden for ledertræning er der jo rigtig meget, der foregår med hoved til hoved, ord til ord. Det kommer lidt forskellige steder fra. Jeg var inde til en af dine workshops på et tidspunkt. Workshoppen, som Mie refererer til her, er de inspirationsworkshops, som vi holder i Core Energy Regi. Det er som regel en 2 timers workshop, hvor du kan komme gratis og få en oplevelse af, hvad kropslig læring er, og kroppens potentiale i relation til ledelse og læring og arbejdsliv. Hvis du er nysgerrig på mere om det, så tjek linket med kalenderen i show notes. Hvor at vi lavede nogle konkrete øvelser i forhold til det her theater. Ja, Social Presenting Theater. Yes. En kropslig del af teori U, plejer jeg at kalde det lidt. Ja. Som var mega sjov og inspirerende og grænseoverskridende. Så det var sådan lidt, hvad kan det? Det kan et eller andet. Og så min egen opmærksomhed på kroppen i forhold til vejrtrækning, og jeg begyndte på isbadning, så det her med at få mærket kroppen noget mere, det blev jeg optaget af. Og så også i kobling til forståelse af læring, er jeg optaget af, jamen, vi skal have brugt kroppen noget mere, fordi læring er jo ikke bare, at vi får ting at vide, og så kan vi det. Så der er helt klart et potentiale, det jeg gerne vil blive klogere på. Så jeg får lyst til at spole lidt tilbage. Så hvad var det, der gjorde, at du faktisk tænkte, at jeg skal ind på den der inspirationsworkshop? Ja. Fordi det er stadig, jeg er jo virkelig nysgerrig på, hvad er det, der gør, at folk, der vækker en der? Der er noget, der kalder. Ja. Det er et meget godt spørgsmål. Jeg ved ikke, om jeg præcis skal huske hele vejen, men måske det var min kollega Martin Gylling, som nævner det, og som jo også arbejder med sin krop. Det tror jeg i hvert fald var en af delene. Så kollegaer nævner det, og så det popper ligesom op forskellige steder, ikke? Jo. Så hvor var du selv henne med det at bruge krop? Egentlig ikke så bevidst, og det vidste jeg godt. Jeg synes sådan, min måde at være i verden på er sådan okay kropsbevidst, men det var den jo ikke. Kvæg, når man får mere at vide, så er der masser, man får at vide, man ikke ved noget om. Ikke? Jeg vil bare gerne
få nogle konkrete erfaringer og redskaber til at kunne inddrage kroppen og kunne være mere opmærksom på min egen krop i min måde at undervise på. Ikke? Så der er på elementet, som det vi skal tale om i dag, min egen måde at være min egen krop på og bruge den i undervisning, og så det element, vi er i gang med at arbejde med nu på uddannelsen, bruge kroppen i læring med de studerende. Deres kroppe skal lige spille, ikke? Ja, og det er der sker. Ej, der sker også noget, når man bruger sin egen krop. Helt sikkert. Det smitter jo af. Det er det. Helt vildt. Det er det. Så Mia, har du været sådan en, der har trænet yoga og mindfulness og kropsopmærksomhed og bevidsthed? Ja, lidt. Mange år bagud, eller hvad? Ikke mange år, men et par år. Jeg dyrker noget yoga, jeg laver lidt mindfulness-øvelser, løber, har trænet, og havde som sagt den der fornemmelse af, at jeg har okay styr på min krop, og jeg er ikke kropsforskrækket. Jeg har en god kontakt til min krop. Jeg er ikke sådan en, der ikke kan give mig til at danse og sådan noget. Jeg har en fin fornemmelse af det, men der har jo bare været så mange flere lag ind i det. Så det har virkelig været berigende og øjne op, hvad hedder sådan noget, at Øjenåbne. Det giver i hvert fald mening. Med de øvelser, vi har lavet, og det vi ligesom er blevet ført igennem. Spændende. Der laver vi lige en cliffhanger, fordi det er jo også, når jeg taler rundt omkring med folk, der er interesseret og nysgerrige på det her med embodied leadership, som jo særligt er noget af det, vi har trænet i del 1, så er det sådan, når jeg laver mindfulness og yoga, så er jeg sådan, ja, det er i boldgaden med det, men det er også noget helt andet. Ja. Så det er jo det, vi kan dykke lidt mere ind i, som en cliffhanger til lytteren her. Mm-hmm. Ja. Det her kropslig læring, hvad er det for en størrelse for dig? Hvis du ikke skal læne dig op af en teori, men bare skal din idé om, hvad var det, inden vi begyndte? Nu er det måske, står det lidt tydeligere frem, da du har oplevet det undervejs. Men... Ja, og apropos begrebet oplevede det, synes jeg egentlig er et meget godt element ind i det, ikke? Kropslig læring. Fordi man kan jo, som du selv siger, kognitivt forklare det, og jeg kender også til det. Altså, vi ved jo godt, det er godt at sætte kroppen i spil. Det ved vi godt som underviser, ikke? Men det her med at opleve, selv at erfare det, så det bliver kropslig læring, og ikke bare viden om kropslig læring. Altså på den måde bliver det meget bogstaveligt. Hvilken forskel har det gjort? Hvis det har gjort en forskel. Det lyder som om, det har gjort en forskel. Det har gjort en kæmpemæssig forskel. Fordi det her med, at kroppen bliver sat i spil, også lidt på spil. Da vi kom hjem fra internatet der, så var min første tanke omkring, når jeg skulle fortælle om det, det var, at min krop havde været på uddannelse. Det var min krop, der ligesom var der. Ja. Det var det. Min krop var på uddannelse. Og min krop var også på uddannelse med andre kroppe. Og det var jo både setup'et, jeg havde sat op, men jo også de øvelser, vi skulle lave, som gav os den erfaring, at det bare var kroppen, og så kan man selvfølgelig sige, jamen, hvordan kan man skelne, fordi hovedet er også en del af kroppen og sådan noget, men at vi netop skulle lægge den kognitive del væk, men bare mærke efter og se, hvad der kommer med de øvelser. Så var det virkelig en oplevelse, at min krop havde været på uddannelse. Og det var mega inspirerende, fordi da vi skulle præsentere os selv ved at tegne, synes jeg var lidt anstrengende, jeg er ikke så god til at tegne. Men det, der var interessant, når vi skulle præsentere os selv, det var, at da vi havde præsenteret os færdigt, så havde jeg faktisk ikke styr på, hvor folk arbejdede hen. Og det var ret befriende, for det var ikke det, der var det afgørende. Så jeg var blevet introduceret til, hvad der optog de andre. Og på hele det her internat, der har min krop også bare mødt deres krop i forhold til de bevægelser, vi skulle lave, uden jeg sådan tænkte så meget over, hvad skal det her til for? Fordi det havde jeg også sat op, og det var også min tilgang til det. Gå nu bare ind i det her, uden at forstå kognitivt, hvad skal det til for? Det siger jeg sådan flere gange. Ja. Vi kan først forstå det, når vi har erfaret det, og måske først efter et stykke tid, så nu går vi bare ind i det. Så derfor var det, jamen kroppen er på uddannelse. Det er ikke hovedet, der lige nu skal forstå, hvorfor. Nu skal kroppen bare erfare. Og det kræver jo, som du siger, noget mod og noget nysgerrighed, og at koble forståelsen fra. Fuldstændig. Og have tillid til, at os, der faciliterer, har lavet en vej, hvor at forståelsen bliver koblet på. Fordi det er jo sådan noget, jeg i hvert fald går meget op i, det er, at vi skal have
det mentale, den mentale dimension koblet på os, for at læringen løfter sig, ikke? Helt sikkert. Ja. Men det der med at gå ind og være i det der nu og opleve, det kan jo noget særligt, hører jeg også, du siger. Ja, det er det. Netop få den der oplevelse. Ikke bare som noget tænkt, men netop som noget kropsligt. Og derved få erfaring, og det er også det, der, synes jeg, gør hele forskellen. At kroppen har erfaret noget, frem for hovedet har tænkt noget. Og hvad har det gjort for din læring? Flere ting. Det har gjort noget i forhold til, at jeg trækker på de konkrete erfaringer, kvæg de øvelser, vi har lavet, kvæg de øvelser, vi selv går og gør os i mellemrummene. Og i mellemrummene til lytteren, så er det mellem, at vi mødes. Ja. Jeg kalder det også praksisperioderne. Ja. Så det giver nogle konkrete erfaringer. Det vil sige, at jeg også kropsligt får flere og flere ressourcer, fordi min krop også får nogle erfaringer. Hvad kan jeg gøre her? Frem for jeg kun kan tænke mig til det, når der var noget med at lytte. Det er godt på den og den måde. Men kvæg, at min krop har været i spil, ud fra forskellige lytniveauer, så er der en ressource der at trække frem, at jeg kan hente en erfaring fra min krop, hvor jeg kan mærke hos mig selv, hvad det gjorde af forskel hos mig. Og derved stå tydeligere, stærkere, med større integritet i de øvelser, som vi på sigt skal lave, eller vi skal i gang med at leve med de andre. Ja. Og hvis man kunne se min, hun sidder og fortæller nu, hvordan man skal lytte og stå, så rettede din krop sig faktisk ind med det samme. Så det er jo ret imponerende, fordi vi startede i august, at den er landet så meget i dig, at den nærmest begynder at gøre det ved selv. Er det rigtigt? Ja, fuldstændig. Den er begyndt at hjælpe mig med at huske at gøre, så det ikke kun er den kognitive del, der nu tænker, nu er det noget med, at det er godt at. Og det er også derfor, det er så vigtigt, at vi får gjort de her ting løbende, så kroppen får erfaringer. Vi havde en samtale, du og jeg. Det har vi en gang på forløbet, sådan en individuel samtale, hvor at jeg øffede lidt om, at jeg ikke fik lavet det træning, jeg gerne ville. Morgentræninger, der blev lagt op til. Og det slog jeg mig selv lidt i hovedet over, og det fik jeg ikke gjort. Men nu har jeg fået kvæg flere forskellige ting, fået vendt det til, at det handler om at give min krop erfaringer med de forskellige ting. Og det er en anden tilgang for mig, end jeg slår mig selv oven i hovedet. Nu er der igen noget træning, jeg ikke får gjort. Så det her med erfaringer, kropslige erfaringer, det hjælper mig til at få ting gjort, og det hjælper mig til at huske nogle måder at gøre ting på, fordi jeg kan trække ud de kropslige erfaringer. Er der noget konkret, et eksempel, eller noget, du har lyst til at dele, hvor at måske før du gjort sådan, og nu gør du sådan, og det gør den forskel mere så lytteren får et billede af det? Ja. Hvad er det egentlig, du taler om, når du taler om, hvad den kropslige erfaring gør for dig? Ja. Også når du står som underviser. Ja. Flere forskellige ting. Et eksempel, hvor jeg ikke stod og underviste, men vi har lavet flere øvelser, hvor vi ligesom bare skal mærke, hvad der sker, og også give plads til det her mellemrum meget. Og bare være i det, uden at tænke nogle tanker frem, men bare fornemme, hvad sker der, hvad kommer der til os. Det gør vi rigtig mange gange, det vil sige det. At vi er ved at have lidt større erfaring med. Jeg havde en arbejdsopgave, jeg skulle skrive en mail med nogle spørgsmål, og jeg havde sindssygt travlt, og jeg tænkte, jeg når simpelthen ikke de her spørgsmål 10:30 om aftenen, jeg skulle bruge dem dagen efter. Jeg når det ikke. Jeg skriver en mail til mine kollegaer og siger, jeg når ikke at lave de her spørgsmål, beklager meget. Og jeg vidste, jeg ville få en mail tilbage, det er helt okay. Og da jeg sender den her mail, så bliver jeg sådan en, nu fik jeg endelig sagt fra. Og jeg skulle til at passe tænder og sådan noget. Og pludselig kom de der spørgsmål bare. Altså jeg var nødt til at skrive telefon og begynde at skrive de her spørgsmål ned, for de kom bare. Og det var virkelig ikke noget, jeg gad at tænke på, for jeg havde sluppet den fuldstændig. Og det bliver bare sådan helt høj over det der med at få kontakt til de ressourcer, der ligger der, uden vi hele tiden tænker dem frem. Så det mener jeg helt sikkert er kvæg de erfaringer med lige at mærke og se, hvad der sker, som hjalp mig til at få levet de der spørgsmål. Så jeg skrev mail 10 minutter efter, nu har jeg lavet de her spørgsmål. Hvad skete der lige der? Og det var nogle vilde spørgsmål. Så det der med at tro på, at der kommer noget, er blandt andet en forskel. Ja, og have tilliden til det. Ja. Og selve det, du beskriver der, nu opstod det jo sådan lidt spontant. Ja.
Og noget af det, vi træner, det er, at I kan bruge det bevidst. Ja. Fordi når vi arbejder med krop, jeg skelner mellem den kropslige dimension og den mentale dimension. Og i den kropslige, der lægger vi lidt parentes om analysen og tankerne. Og så er vi nede og stå og sanse og fornemme, hvad sker der i rummet, og hvad der er brug for. Og jo mere man kan stå i den her kropslige dimension, jo mere kan man også hjælpe andre til den. Og få folk ned i oplevelsen i stedet for. Ja. Og så skal man jo kunne stå i det her mellemrum i fuld opmærksomhed og kunne fornemme, hvad vej går det nu her. Så det er jo en kompetence, som er trænet, fordi den skal bruges bevidst, så det ikke opstår, når vi går på toilettet, eller børster tænder, eller når vi står i brusebad, ikke? Ja. Helt sikkert, at det jeg også begyndte på, det var bare virkelig et godt eksempel på det der, øvelsen af mig virkelig kan komme ind til gavn i flere situationer. Ikke? Ja. Men ellers så gør det også en forskel for mig, i forlængelse af det, du siger der, min måde at være i undervisningsrummet på. Jeg synes, jeg har måske ikke været så god før i tiden til ligesom at fornemme, hvad der er på spil i rummet. Jeg har mere været optaget af, nu har jeg den her plan, at vi skal nå det her, og planen er der, du vil køre derud af. Og jeg synes egentlig, at undervisningen har fungeret godt, så det er ikke med det for øje, men nu er jeg meget mere i ro med at kunne stå der og ture fornemme det, der sker, og rette min plan efter det endnu mere bevidst, end jeg har været før. Ja. Fordi at det er blevet et trygt rum at stå i, at bare være med det. Så der er du jo meget. Ja. Der har du meget med. Ja. Og bare sådan, hvad sker der nu? Hvad er der nu brug for? Så det der med at have erfaret, det gør jo igen den der forskel, at det er trygt for mig at stå i, frem for at jeg tænker, nu er det godt, at jeg lige... Så hvilken forskel gør det for dig, og hvilken forskel tror du, det gør for dem, du har i rummet og underviser? Det gør en forskel for mig i forhold til, jeg er mere ro. Og hvis jeg bliver urolig, så har vi jo også øvet nogle greb ind i, at få skabt den her ro inde i mig selv. For det er ikke fordi, jeg render rundt og er fuldstændig rolig hele tiden. Det er der jo nok. Nej. Men fået nogle greb til at få genetableret en ro, hvis der kommer noget, der gør en urolig. Hvilket der jo gør, når man er sammen med mennesker, så der kan ske alt muligt. Og så betyder det også for mine studerende, at jeg hurtigere og mere bevidst kan ligesom gribe det, der er hos dem, fordi jeg fornemmer det noget hurtigere. Og er mere sådan til stede i det, der sker, frem for hele tiden at være til stede i hovedet. Nu skal vi det, nu skal vi det, nu skal vi det. Nu stiller jeg dig et mega ledende spørgsmål, og det kan godt være, at det ikke, du siger nej, men gør det en forskel i, hvor sjovt, spændende det er at stå og undervise? Ja, det gør da en kæmpe forskel. Det er da meget sjovere at stå og undervise ud fra det, der sker og kan opstå. Sådan noget, det elsker jeg. Altså. Og nu er jeg bare mere tryg i det, og har fået flere greb til at stå i det, og flere greb til, når det ikke lader sig gøre, hvad kan jeg gøre, for at det bedre kan opstå. Og så tager vi planen derfra. Jeg ved, hvad målet er, og nogle ting, vi skal omkring. Men måden, vi kommer derhen til, har jeg fået flere greb i forhold til måder at gøre det på. Vi har jo lavet byggesten hele vejen igennem, og på internatet har vi arbejdet med sådan kropslig adfærd. Og så har vi arbejdet med det, der hedder proprioception, fornemmelsen af at stå og din tredimensionelle sans. Så har vi arbejdet med den indre sansning, introception, og med hvordan at den påvirker en i relation, når vi lytter, og det her med at lytte. Så det er jo noget af det, vi har arbejdet med på del 1. Ja. Og så mellem hver workshop har der været den her markerdeling, hvor I ringer sammen en gang om ugen 10 minutter. Og der er en øvelse i forhold til det, vi taler nu, der sådan, eller noget, vi har lavet, der sådan popper op. Men der er mange greb. Jeg ved ikke, hvad for nogle af dem, jeg skal tage. Jeg sidder også og tænker igen, når du siger det. Ja, det er mere, hvad popper op, når jeg stiller spørgsmål. Jamen, fordi du lige gentog det igen, så popper det her op med, hvordan vi ligesom holder vores krop og centrering ind i det, ikke? Hvordan vores rygsøjle ligesom sådan er rejst op fra bækkenet, og på den måde bruge kroppen bevidst til at finde styrke og finde centrering. Så de øvelser tænker jeg tit på. Og tænker du på dem, eller
du gør dem, kan jeg jo se, for du Ja, jeg regulerede tænker det jo før. på dem, Ja. og så er min krop også, gør de det også, ikke? Ja, og det er jo ikke det. Det er det er det, der er forskel. det, der er forskellen. Ja, men jeg synes, en af de øvelser, som virkelig til at starte med var grænseoverskridende, og alligevel også befriende, og også skræmmende, det var den indre sansning, vi skulle starte med. At vi skulle bare sætte os over for et menneske, vi ikke sådan kendte særlig godt, og skulle fortælle, hvad der skete inde i os, uden at tænke det frem. Jeg kunne starte med at sige, at mit hjerte bankede helt vildt, for jeg blev mega nervøs over, kan jeg finde ud af det her? Tænk, hvis jeg ikke kan mærke noget, så er jeg nødt til at tænke et eller andet. Altså. Så det her med at virkelig sådan få mærket efter, har virkelig gjort en forskel for mig, fordi det har jeg ikke brugt særlig meget fokus på. Og det er relevant i forhold til, at både det der med at kunne skabe en indre ro, hvad sker der egentlig derinde? Og hvad kan jeg gøre for at tage vare på det? Så det bliver en bevidst ressource. Ja, fordi man kan sige tit, når vi mærker noget i kroppen, så er det fordi, det støjer, som jeg kalder det. Og når der noget støjer, så aktiverer det også tit en triggertanke. Og så ændrer kroppen sig, og så har vi simpelthen direkte motorvej op til nogle tidligere erindringer på en eller anden måde, som påvirker vores måde at tænke på, og vores måde at betragte og relatere, og hvordan vi har det. Men der den øvelse, vi lavede, apropos det, du siger, det er, at vi skulle tænke på en arbejdssituation, som havde givet os ondt i maven. Og så indtage, eller fortælle om den, og vi blev observeret, hvordan vores krop ligesom agerede ind i den fortælling. Og der kunne jeg jo mærke den der situation, og jeg kunne mærke, gav mig den der sug i maven, har jeg styr på det, eller hvad sker der, ikke? Og så skulle vi, efter vi ligesom kropsligt havde erfaret, hvad gør den her situation ved min krop, prøve ligesom at få centreret os, og lige finde den der indre centrering, og derved noget mere ro, og derved noget mere styrke. Og så kigge på den her situation igen. Og det gjorde jo en forskel. Og et er at sige det gjorde en forskel. Noget andet er at erfare det, at det gjorde den forskel. Og hvilken forskel gjorde det? Kan du huske det? Det kan jeg sagtens huske, fordi at, så var opgaven jo egentlig bare en arbejdsopgave. Så var det ikke en eller anden, der gav mig ondt i maven. Eller og det kan godt lyde lidt hokus pokus, at man tænker, ja. Men det gør bare en afgørende forskel, at opleve det selv. Ja. Så det er også helt klart en af de greb, jeg også vil have fat i sammen med lederne, fordi de kan stå i masser af situationer, hvor de får ondt i maven over et eller andet. Og så det der med at tænke ind i, hvordan kan vores krop egentlig være en ressource til at stå anderledes i det, frem for at tænke, hvad skal jeg nu sige strategisk, og hvem skal jeg have talt med? Hvad er din egen indre tilstand i det her? Det du taler om, det er det, jeg kalder default krop. Ja. Så vores grundadfærd, der bliver aktiveret. Og det er bare, altså det er jo et hokus pokus. Altså et eller andet sted, fordi det er jo vildt, hvad det gør. Ja. Jeg arbejder også meget med folk, der har alvorlige traumer, og også mange af de her unge, der har super meget angst og præstation. Og det er jo, når de får reguleret ind i centrering og får vækket de der led, og det kan de jo gøre, hvor de står og går, så er livet bare til at gå til. Ja. Det er jo ret vildt, ikke? Ja, det er det. Det er ret vildt. Og man er nødt til at erfare det selv, for at opleve, hvilken forskel det kan gøre. Ja. Apropos kropslig læring. På et tidspunkt, hvor vi havde de der delinger, hvor vi på en workshop, jeg kan ikke huske, hvilken en af dem det var. Selvom at vi havde lagt op til at invitere til, at nu skulle I blive i egen krop og arbejde med det, så sagde du i din deling, at det alligevel, som du arbejder med egen krop, at det påvirker ind i din undervisning. Og der skulle du bare dele, der kunne jeg ikke spørge mere ind til det, men det kan jeg jo ikke. så har du lyst til at folde det lidt ud, at det, at du træner din egen krop, påvirker direkte ind i din undervisning? Ja, det er egentlig på to måder. Vi har været lidt omkring det, men den situation, jeg tænkte ind i, da jeg sagde det var en undervisningssituation, jeg havde haft, hvor at for ligesom bedre at komme til stede i rummet, jeg kendte godt de studerende, jeg har haft dem nogle omgange, så bad jeg dem om, at vi lige skulle lave en grounding-øvelse, og vi lige skulle lande på stolen, og vi lige skulle trække vejret dybt et par gange, og scanne kroppen igennem. Og det havde vi fået at vide, det er ikke det, I skal endnu. Men det var det, min egen krop havde brug for. Præcis. og jeg, altså, så min krop kunne næsten ikke lade være. Det her har jeg brug for. Det har sat mig ned, og nu skal vi det her, ikke?
Så det var virkelig ikke noget, jeg havde planlagt, fordi det havde vi fået at vide, nu venter I lidt med det der. Og det har jeg sagt til studerende, jeg har optaget af min egen krop. Senere bliver optaget af jeres kroppe. Så griner folk. Det er ikke det, vi snakker om. Vi bliver bare optaget af, hvordan vi kan sætte den i spil. Ikke? Så det skete bare. Og de gik med på det, og det er jo bare rigtig befriende at lige få lov til at lande. Og var du også opmærksom på, hvad det gjorde, da I så var tilbage og i undervisning efter? Ja, og for dig? der er en større ro i lokalet, og et større nærvær, og jeg bliver mere rolig i min måde at være i undervisningen på. Så vi bliver ligesom mere alignet, fordi vi kommer ind med alt muligt. Så det der med, nu er vi her. Vi har brugt det i forhold til at bruge naturen. Det har vi brugt på Absalon i nogle af vores undervisningsgange. At sige, for lige at komme til stede, så går jeg ud i naturen og finder noget, der for jer kan symbolisere noget af det, der forhindrer jer i at være til stede. Så kigger jeg på den her ting, og ligesom, det var den dumme morgen, eller det møde, jeg skal have med chefen efterfølgende, eller hvad det er. Og så enten så smider jeg den væk, fordi I skal ikke bruge den mere, eller så lægger jeg den et sted i. Så kan I finde den bagefter, hvis I har brug for det. Så på den måde har vi haft nogle øvelser, som ligesom hjælper til at komme til stede. Men det her, det er jo et andet greb ind i at få kroppen aktiveret ind i at kunne være i det her nærvær. Og på den måde bevidst få hjælp til at lægge de der forstyrrelser lidt væk, ikke? Og komme til stede i krop. Ja, og det tager ikke så lang tid. Nej. Det er det gode. Og jeg er jo bare vild med, at du siger, min krop kunne ikke lade være, jeg havde bare brug for det. Altså, når man begynder at blive lidt mere fri og mere tryg i sin egen krop, så bliver det også mere naturligt at tage det i brug med andre. Ja. Det er også derfor, at den her træning af egen krop er så vigtig, når man skal ud og facilitere andre i krop. Det Mia og jeg, vi har talt meget om, også når vi præsenterer uddannelsen, hvor vigtigt det er at træne den her egen krop. Og det er bare lige for at banke hovedet på sømmet. Nu hvor du har været igennem første del af egen kropdelen, giver det så mening, at hvor vigtigt det er at hold your horses, så du ikke ligesom, man vil jo gerne ud og bruge på andre, særligt når man brænder for læring, ikke? Men det der med at faktisk at tillade at lige have 4 måneder med fokus på selv. Men som jeg noterede det, der sad jeg tænkte igennem, hvad vi skulle snakke om, så jeg skrev, det er altafgørende. Det er altafgørende. Og det er det jo, fordi at det gør den her kropslige forskel. Så når vi hele tiden taler ind i, at læring og facilitering jo bliver påvirket af vores egen sindtilstand, vores egen måde at være i det på, så er vi jo nødt til at være tro og autentiske over for det, og eksemplariske ved, at vi selv har prøvet det, ikke? For at vi ligesom kan bede nogle andre om det. Altså, så jeg kan jo bedre stå i ro med de øvelser, jeg sætter i gang, fordi jeg selv har prøvet dem. Altså, så det er på flere parametre, at jeg synes, det er altafgørende. Altså, som jeg har sagt tidligere, så står jeg stærkere i det, fordi at jeg kan centrere mig selv, og jeg kan fornemme, hvad der sker i rummet på en anden måde, end jeg kunne før. Og derved kan jeg bedre facilitere, at der er nogle andre, som også skal have deres krop i spil. Og som vi også er begyndt at snakke om kvæg det her med, nu er vi begyndt at få lov til at sætte noget i gang hos andre, så skal vi også kunne tage vare på det. Og for at vi kan tage vare på det, så skal vi kunne tage vare på os selv. Så det giver jo ikke nogen mening, at vi bare begynder at gøre noget med andres kroppe, hvis vi ikke selv er i balance og kan mærke os selv. Så kan vi få projiceret ting over, vi kan se ting, der ikke er der og sådan noget. Så det er afgørende, at vi har fat i os selv først. Og det er jo dejligt at høre, for dig, der har været igennem det nu her, ikke? Ja. Og det er jo også, at kroppen bærer jo hele vores historie, så når vi arbejder med krop, så kan vi sætte alt i gang, uden at vi er klar over det. Så det skal vi jo kunne håndtere. Det er det. I det. Når vi arbejder med krop, arbejder vi hele vores egen historie. Så det betyder jo også, at så arbejder vi også ind i vores egen personlige udvikling og personligt lederskab. Og hvordan har det været at bringe det ind? Og måske også har det også påvirket ud over din undervisning. Altså fordi når vi arbejder i krop, så kommer vi jo også tæt på os selv og på hinanden. Ja, så det felt er jeg faktisk lidt nysgerrig på at høre, fordi temaet er undervisning og facilitering. Ja, altså jeg synes det kommer i spil i vores gruppe som kursisterstuderende, hvad vi kalder os. Fordi vi lynhurtigt bliver en del af et sårbart rum,
Fordi nogle af de øvelser, vi har lavet, har også gjort, at vi har været meget sådan, men egentlig sårbare, ikke? Vi skulle lave en øvelse med at give og modtage kærlighed og kærlig opmærksomhed, ikke? Altså, så det har vi givet og fået af hinanden, som jo giver en oplevelse af forbindelse. Så den kropslige læring gør også noget for vores forbundethed med dem, vi er på uddannelse med. Så gør det noget i forhold til, fordi vi bræger jo hele tiden rundt på vores krop, ikke? Det er jo ikke fordi, at vi bare stiller den, når vi tager hjem fra arbejde. Så jeg har selvfølgelig også en opmærksomhed indimellem, fordi man kan ikke have det hele tiden. Nej, det kan man ikke. I min egen privatsfære og samtaler og mit nærvær der, som jo er mega fedt at få med også, ikke? Så hvis der er nogle samtaler eller situationer, hvor jeg tænker, så er kroppen nu også en del af min måde at tænke ind i, eller forberede mig, eller enten før, eller under, eller efter. Og hvilken forskel gør det for dig? Hvis det gør en forskel i forhold til, at jeg er kommet mere i kontakt med det, jeg mærker, og har egentlig også fået erfaring med, at vi behøver ikke at analysere alting. Det synes jeg egentlig også er en af de befriende ting. Mærker vi det, og tager vare på det, accepterer det, er der, uden det sådan skal analyseres, hvorfor kommer det og sådan noget. Det er ikke altid afgørende, at vi behøver det, men vi konstaterer det bare. Jeg får lidt sug i maven, nu sker der det. Okay. Det er okay, det er der. Det er der en grund, og det er jo helt okay. Ikke? Så og hvad gør det? Det giver mig... det giver mig en bevidsthed om, der er noget på spil, eller der sker et eller andet. Og så det her med at tage vare på det, også i forlængelse af den samtale, vi havde, hvor at du guider mig igennem telefonen, at jeg skal hele tiden mærke efter, hvad sker der, og så beder du mig om at tage mig af det, og du siger de her sætninger, jeg kan godt mærke, at de trykker i brystkassen, hvis nu det var det. Og så skulle jeg sådan konstatere, at det er okay. Og du sagde også til mig, at jeg skulle sige, at jeg holder af dig alligevel. Så det her med at tage vare på det, det giver en ro, det giver en opmærksomhed på, at der er nogle ressourcer derinde, som taler på en anden måde end de kognitive. Fordi jeg erfarede også, da vi havde den der samtale, at da jeg tog mig af det, at så forandrede det sig fysisk. Ikke? Du siger også på et tidspunkt, det synes jeg var så fedt. Tror kroppen på det? Ja. Ej, måske ikke rigtigt, siger jeg så. Okay, så siger du det. Det er okay, du ikke tror på det. Ja. Jeg holder af dig lige meget hvad. Og så forandrer det sig. Det er inde i min krop, ikke? Ja. Så kommer roen. Det er det. Så slipper det. Så forandrer det, så slipper det så. Altså, så det gør jo helt klart en forskel i min måde at være i verden på, når jeg bliver presset eller udfordret. Ikke? Og jeg har nok greb i at gøre noget med det. Nu må du lige korrigere mig, men var det ikke dig, der også på et tidspunkt sagde, at du havde fået mere ro? At der ikke var så meget tanker, der kørte, og du havde fået lidt mere ro? Jeg giver mere konkret sådan en sætning, jeg kan godt genkende, fordi at i mit arbejde bruger jeg overhovedet sindssygt meget. Vi skal hele tiden være opdateret, vi skal hele tiden være den, der ved en masse og kan formidle en masse. Så det her med at få ligesom koblet kroppen til at bruge de ressourcer, der ligger der, giver hovedet noget ro. Miel, nu har vi jo talt om det her, og du har fortalt om, wow, hvad det kan, og hvad det har gjort, og så videre. Men der må også være nogle benspænd. Der må også have været noget indimellem, som har været, eller hvad fanden er det, eller hvad? Eller er det hele bare party? Altså, benspændet er at få det gjort, ikke? Ja. Fordi vi havde de her morgentræninger, som jeg også nævnte lige før. Og intentionen var, at det skal være hver morgen, det skal være flere gange om dagen og sådan noget. For de sagde jo også, brug det her flere gange om dagen. Og intentionen var der. Men det blev ikke altid gjort, som jeg gerne ville have det. Fordi man jo har masser at se til, ikke? Så det handler jo om at få prioriteret det. Så det er helt klart et benspænd, og det ved vi jo godt, og det er også sådan, så træls, så står man der igen, at man godt ved det, så sker det så for en selv, at man ikke får det prioriteret.
Men der hjælper for eksempel, I har også indført de her markerdelinger, hvor vi taler sammen med en af de andre, en gang om ugen, som du sagde lige før, og det tager bare de her 10 minutter. Og det hjælper virkelig til, at vi hele tiden får talt ind i den her kropslige opmærksomhed, og så bliver man mindet om, nå ja, der er måske noget, eller nå ja, det er vigtigt, det her vil jeg også prøve at have en opmærksomhed på den næste uge. Så vi bliver hjulpet til at holde det der fokus, fordi vi skal tale sammen med nogen hver uge. Så det gør altså virkelig også en forskel. I alle de år, jeg har arbejdet med det her, den der markerdeling, den er så vigtig for læring i praksis. Ja. Og det er jo også det der, altså I får jo meget, vi deler ud af virkelig til jer, ikke? Mm. Og nogle gange kan det være nok bare at gå rundt og have en opmærksomhed på din nakke. Ja. At det alene skaber den vildeste forskel i, hvordan vi begår os i verden, hvordan vi betragter. Så det er også at finde det der opmærksomhedspunkt. Hvad jeg også håber, vi får sagt, fordi det der du fortæller, nu har jeg ikke fået, det er jeg tror alle, der har fulgt mine forløb, genkender den. Indtil de finder ud af, jeg skal bare fokusere på, hvordan sidder jeg på stolen? Ja. Hvordan går jeg? Og sådan noget. Så er det jo til at have med at gøre. Helt sikkert. Altså, og det siger jo også, og det bliver vi også mindet om, så det har været sådan min egen forventning til mig selv, ikke? At jeg gerne vil prioritere det her. Men som du selv siger, er det fedt, de små bitte greb kan gøre en kæmpemæssig forskel, ikke? Så jeg oplever også, at jeg løbende lige tjekker ind, hvordan er halebenet, hvordan er rygsøjlen lige der, hvad med den ene, er de låst eller hvad, ikke? Så det gør jeg løbende. Ja. Og når jeg bliver spejlet af min makker, så får jeg jo også der et billede af, gud, jeg har faktisk en kropslig opmærksomhed i mange situationer. Så det sniger sig jo ind, og det hjælper spejlingen jo også til at få øje på. Som er en del af markerdelingen. Ja. Jeg synes, når du fortæller, det lyder som om, at der virkelig er sket meget på de her 3-4 måneder. Mm-hmm. Det er det bestemt også. Så hvad er en af dine største læring eller erkendelse på den her første del, der hedder din krop? Udover det er mange, så jeg skal lige prøve at... Ja, det er mange. Så bare lige sidde et øjeblik, apropos, og lige, hvad popper op? Hvad er en af dine største læring? Jamen, jeg tror, det er den del, at få erfaringer med at tjekke ind i kroppen. Hvordan er der derinde? Og kunne centrere, og på den måde få skabt ro og balance. Altså, lige få tjekket op på halebenet, lige få rettet mig op. Fordi det kan jeg mærke gør en forskel for min måde at bevæge mig på, for min måde at være til stede på. Så den opmærksomhed. Hvor mange ressourcer der egentlig ligger ved lige at få positioneret kroppen på en anden måde. Det er ikke fordi, jeg ikke vidste, fordi nogle gange, når jeg har talt med andre om det, så siger jeg, det er noget med kropssprog, og det er noget med, fordi det ved vi jo godt, at vi sender flere signaler ud via vores kropssprog, end det ved det verbale sprog. Men jeg siger, nej, det er jo bare mere end det, fordi at vi er opmærksom på kropssproget, det bliver måske sådan, det bliver ikke så internaliseret, så integreret som den måde, vi arbejder med det på, fordi det her, der får vores krop erfaring med det. Altså, jeg har fået et redskab mere til at kunne arbejde med mig selv, og arbejde med min læring, og arbejde med den læring, jeg stiliserer for de studerende. Fordi min krop er jo med mig alle steder. Så min måde at være til stede på, er blevet mere nuanceret og fået flere greb. Og det er jo super svært at fortælle. Fordi det er en kropslig oplevelse af en tilstand. Det er at opleve det. Det er det. Og det du lige nævner, kropssprogs. Jeg har jo lovet folk, der følger min podcast, at der kommer en episode omkring forskellen på kropssprog og embodied leadership, kropslig lederskabstræning. Det er bare et hurtigt. Kropssprog, det er sådan noget, vi har det jo hele tiden, men når vi begynder at træne og være opmærksom, så bliver det noget ydre. Ja, jeg synes, der må være forskel på det ydre og på det indre. Og embodied leadership, der går vi ind og justerer, og derfra sker der en forandring i, hvordan vi står i verden. Ja. Så den er ikke så påtaget. Den er faktisk autentisk. Ja. Så det er jo en verden til forskel. Det er det. Og så påvirker vores indre regulering vores ydre måde at bruge vores krop på. Vores kropssprog.
Det er en indre følelse, fordi de der små øvelser, vi laver, hvor at vi også lige skulle regulere os i forhold til skuldre og ned til hoften, at have et fokus på det. Ja. Det er jo ikke noget, man lægger mærke til, når man bare står og kigger på folk, om man lige har et fokus på bindevævet fra venstre skulder ned til højre side af hoften. Men det giver en indre styrke, en indre fornemmelse af, at lige sådan retter sig op og lige sådan... Jeg elsker at sidde og kigge på dig. Kroppen arbejder, der regulerer ind helt vildt. Så på den måde er det virkelig et indre stykke arbejde, og der er kommet mange finesser på der. Det er jo virkelig fedt. Jeg mærker herfra, at der kommer en øget opmærksomhed på det her med krop. Og der bliver skrevet mere om det, og så bevæger vi os igen i det mentale, ikke? Det er ord. Så det her med at få den her kropslæring ind i den tid, vi er i, hvis vi sådan går lidt i meta. Hvad tænker du? Hvorfor er det vigtigt? Er det vigtigt? Ja, det er det helt sikkert. Hvis vi tænker ind i det, hvilken tid vi befinder os i, så kunne man sige, jamen, der skal vi hele tiden præstere mere, og der er travlt, og vi kan have en fokus på, at vi skal levere. Så hvordan kan vi så være i måden at levere på, som ikke brænder os fuldstændig sammen? Der kan vores kropslige opmærksomhed, de greb, vi får med, hjælpe os til at få noget indre ro og noget indre styrke til at være i det. Alt det virvar, der er omkring os. Så det er på den måde jo en afgørende måde, så vi er langtidsholdbare, vi er bæredygtige, det regenerative, som jo også er oppe, ikke? Hvordan er det, vi kan indgå i det og være i det, uden vi brænder fuldstændig sammen. Der er den kropslige opmærksomhed en vigtig ressource, som vi skal træne. Vi kan ikke bare læse om det, vi er nødt til at gøre det, for at det kommer med os. I forhold til læringselementet, jeg prøvede i en undervisningssituation, vi havde om 3 forskellige tværfaglige samarbejdsformer. Og jeg havde lavet noget med dem med kroppen, så det vidste de godt, og jeg havde sådan sagt, at hvad jeg havde gang i, og de var friske og sådan noget. Ikke? Og så siger jeg så med de her 3 samarbejdsformer, at det skulle de selvfølgelig vise med deres krop. Og først sådan, nej, jeg er sådan lidt, ikke? Ja. Men det kræver jo netop en anden forståelse, at man ikke bare kan snakke og fortælle, men man er nødt til ligesom at positionere sig og mærke det. Hvordan er det så egentlig, det her samarbejde opleves? Så der er bare så meget mere at forstå og opleve, når vi bringer kroppen i spil frem for bare at sidde og snakke om. Og hvordan tog de studerende læringsmæssigt det med sig videre? Altså for det første, så er det jo sådan, fordi så skal jeg op og stå, og jeg skal faktisk være synlig. Ja, sådan var der også nogle af dem, der var. Ja. Og jeg grinede bare med dem og siger, kom nu gør vi det, og sådan noget. Ikke? Og der var trykket i gruppen, så de fik gjort noget. Og de sagde jo alle sammen det her med, jamen for det første, så vil vi jo ikke glemme den her, fordi når vi ikke bruger den del så meget, så var det noget særligt. Men det krævede jo også, at de forholdt sig til stoffet på en anden måde, når de bare kan tale om det. Og plus den her med at få oplevet det nærvær, som der kom i de her små grupper, fordi nu skal vi interagere i det her sammen, for ligesom at kunne udtrykke det her. Så hvordan forstår du det, og hvordan kan du så gøre det, og hvordan kan vi få formidlet det her via vores krop, og ikke bare en masse ord. Så læringsmæssigt kommer der et andet lag på, end når vi bare taler om det, helt sikkert. Altså, der er jo nogen, der lytter med, som er nysgerrige på det her, og som er der også nogen, der går overvejer, skal de hoppe med på den her uddannelse. Nu ved jeg godt, at vi er overhovedet ikke færdige. Men hvad vil du sige til dem, som der går og overvejer? Jamen, jeg tror også, man kan høre det på mig, ikke? At jeg er topbegejstret. Altså, man skal ville det. Ikke? Man skal ville eksperimentere, man skal ville bruge sin krop og komme i kontakt med den og det, der sker inde i den. Det skal man ville ture have lyst til. Så det er ikke en uddannelse, hvor man bare kan sætte sig ned og læse en masse bøger, som vi oftest er vant til, når vi underviser og skal formidle en viden. Du skal have lyst til at sætte dig selv i spil og på spil. Det er vel egentlig det vigtigste, jeg tænker. Det skal man have lyst til, for at få det ud af det, som der virkelig er mulighed for at få ud af det. Man kan sige, vi har en af gangene talt teori, og så bliver vi helt, nu er vi på hjemmebane. Ja, vi sad med noterne og sådan noget, ikke? Men det sidder jo ikke sådan sindssygt godt fast til forskel fra de andre øvelser, vi har haft. Men nu har vi fået det, og så kan vi kigge i det, når vi nu skal bruge det en eller anden gang. Det tænkte jeg også på. Nu fik I det der, så jeg også kan mærke forskellen, ikke? Og jeg tænkte også, okay, hvis vi nu skulle vi nå meget den dag, ikke? Ja. Det er jo det, nogle gange man må prioritere. Ja. Nogle gange tager det lidt længere tid, men til gengæld så
giver det så meget på så mange baner, ikke? Det er både relationelt og læringsmæssigt. Ja. Men det er meget godt at have den, så når vi spørger tilbage, hvad husker I mest? Kan I huske det på teorierne? Vi kan godt huske, at vi gjorde det, men vi kan jo ikke. Hvad er der sagt? Ja. Meget godt eksempel. Ja, det er det. Mie, inden vi kommer til lyttergaven, hvor at du deler en lille praksis eller en eller anden lille ting til lytterne, er der så noget, du tænker, noget vi mangler at komme omkring eller noget? Men jeg tror alligevel bare stadigvæk, jeg er overrasket over, hvilken forskel det gør at få de her erfaringer med, hvad kroppen ligesom kan gøre for dig, når vi får de her greb til at påvirke, tage vare om vores, regulere os selv. Hvilken forskel det gør. Altså, det ved man godt, det er ikke fordi, gud, er det rigtigt, sker det? Men at opleve det, det tror jeg, det virkelig gør en kæmpemæssig forskel, at opleve det. Hvad det gør af forskel. Ja. Lyttergave. En lille konkret ting, som lytteren kan gøre. Jamen, jeg sad jo godt og tænkte over det, fordi det er jo en del af konceptet, og et godt koncept. Altså, det kommer an på, hvor man er henne i det, ikke? Fordi de to ting, jeg har tænkt at sige, hænger også sammen. Men, og dem siger jeg nok, fordi at det er noget af det, der har gjort en stor forskel for mig. Den der med at gå på opdagelse i, hvad du mærker i dig selv. Altså, da vi bare skulle lave den der øvelse med at sidde i 10 minutter og fortælle om, hvad mærker du inde i dig selv. Og jeg har også prøvet det med nogle coachkollegaer, og det var jo bare vildt interessant at prøve at have den slags samtale. Nu kan jeg mærke det vibrerer der, og jeg kan mærke det trykker der, og man kan tænke sådan, hvorfor skal jeg overhovedet gøre det? Men det er jo en start ind i at få en opmærksomhed, få en kontakt til, hvad sker der derinde, så vi ikke bare er i hovedet. Så det er helt klart en invitation, selvom nogen vil tænke, hvad skal jeg bruge det til? Det er noget mærkeligt noget. Så er det også bare at erfare det her med at lige få kontakt til kroppen. Så det var helt klart en øvelse, der gjorde en forskel for mig. Tænk, hvis man har en kæreste, og man lige sidder og gør det med kæresten. Det er det. Og lige sådan de næste 10 minutter, så skal du bare lytte til. Og jeg skal bare mærke, hvad sker der? Fordi da vi delte det, så forandrede det sig også. Gud, nej, nu sker der noget dernede. Det var virkelig interessant. Så det kunne altså meget simpel øvelse. Man har en, der vil lytte til det, og så sætter man sig tilbage og lige sådan, jeg synes, det var nemmere lige at lukke øjnene, fordi jeg skulle have kontakt til det, der sker inde i min krop. Og så er det jo, når vi ikke er vant til det, at vi skal lige virkelig passe på med, at det ikke er tankerne, der siger en hel masse. Og jeg var som sagt også ved at gå i panik over, at jeg tænkte, jeg kan ikke mærke noget. Jeg er nødt til at sige et eller andet. Jeg kan da godt finde på et eller andet. Ja. Så lige prøv at, hvad sker der? Hvor trykker det hen? Hvor bobler det? Hvor sidrer det? Det er virkelig sjovt. Så det er helt klart en invitation, som er sjov. Og den anden, det er jo det der med at sætte tempoet ned. Altså, fordi så kan vi også bedre komme i kontakt med vores krop, og lige sådan mærke den, så det ikke bare er kroppen, vi bruger til at transportere vores hoved rundt. Så prøv at sætte tempoet ned i din måde, du taler på, din måde, du går rundt på, din måde, du kigger rundt i verden på. Ja. Og det er så interessant, når du deler det der, så kommer der den der tyngde i rummet, som gør, at nærværet faktisk kom til stede, ikke? Mm-hmm. Da du sagde det. Mm-hmm. Så den er virkelig god. Tempoet ned. Ja. Det var mærkbart på stedet, da du sagde det. Jeg ved ikke, om kunne du selv mærke? Ja, der skete lige noget på min stemmer på min. Ja. Jeg er jo meget i min krop og gør noget med den, men der er også brug for lige at være i ro, ikke? Ja. Og igen det med, det er ikke fordi jeg sådan tænker, gud, det ved lytterne slet ikke. Nu skal I bare høre, det er noget helt nyt. Det er jo slet ikke det, jeg tænker ind i, men at få det gjort, at prøve det, at erfare det, at opleve det. Så have en opmærksomhed på, hvordan du bevæger dig rundt i din hverdag. Og sæt tempoet ned. Giv sig selv det. Ja. Tusind tak, Mie, fordi du vil dele. Det var en fornøjelse. Ja, jeg håber, der er mange, der bliver inspireret til at, om ikke andet, at sætte tempoet ned. Ja, det er rigtigt. Det håber jeg bestemt også. Og at vi måske laver en tur, når vi nærmer os. Det vil være interessant. Dommeren. Ja. Så ved jeg ikke, hvad der sker, men det må vi undersøge. Tak skal du have. Tak for nu.
Tak til Mie for at dele ud om hendes erfaringer og oplevelser fra at have deltaget på den første del af uddannelsen, krop i undervisning og facilitering. Som jeg sagde i indledningen, så kan du tjekke show notes, hvis du synes, at noget af det, vi har talt om, lyder spændende. Hvis du vil vide mere om uddannelsen, og hvis du har lyst til at komme og få en oplevelse på en inspirationsworkshop af kropslæring. Hvis du synes, det er spændende at høre om, hvordan andre har oplevet det her med at arbejde med embodied leadership og kropslæring, så kan jeg afsløre, at der inden så længe kommer en samtale mere med en, der er med på vores uddannelse. Og her der har vi en samtale med en mand, der er udviklingskonsulent i en kommune, og som også arbejder selvstændigt som coach. Synes du, det lyder spændende? Så gå ind og tryk følg på podcasten, så er du sikker på at høre episoden, når den bliver lagt ud. Tak for nu. Vi lyttes ved.